Ja. Så behøver vi da ikke at læse for dig. Men. Du er ikke vores lærer. Du er ikke vores lærer. Er I klar? Til vores rutsjebane. Er I sådan? Er I klar? Skal lige vende kamera om. Nå, det kan jeg ikke. Er I klar? Må støtte mig, der tænker på det. Da, det er du. Fantastisk. Der er sjovt, vi kan spille med det. Se, hvad kan jeg droppe her? Se, jeg er oppe. Skal vi prøve den igen?